Gennem de intense uger i april 1945 kører tusindvis af korsetfanger gennem Danmark i de hvide busser. Efter aftale med Himmler skal fangerne transporteres videre til det neutrale Sverige, som ikke er en del af krigen. Turen gennem Danmark bliver uforglemmelig. Alle steder, dag som nat, er der mennesker på gaden. De byder busserne velkommen med glade hurraråb, flag, jubel og karameller. En bager tømmer forretningen for kager og langer ind gennem busvinduerne, mens en købmand tager de sidste pakker cigaretter og rækker ind til fanger. På et af sæderne sidder 25-årige Pie Bostrup Thomsen. Hun har siddet arresteret i Tyskland for sit modstandsarbejde. Bussen skumpler afsted, og skriften ryster, men det er lige meget. Endelig kan hun skrive hjem med en god nyhed. Kæreste mor og far, lige en lille hilsen på vejen. Tænk jer, vi er blevet afhentet af det svenske og danske Røde Kors, og er nu på vej nordpå, væk fra tugthuset. Det er så vidunderligt, så det ikke er til at beskrive. Nu skal I ikke mere ængste jer for mig. Jeg bliver så enestående behandlet. Vi får herlig mad. Har blandt andet fået en fortræffelig pakke med dansk mad. Jeg bliver forfærdeligt forkælet af damerne fra Røde Kors. Og sidder her på bløde sæder og kigger ud i det skønneste forårsvejr. Alt er netop ved at blive grønt. Jeg kan ikke lade være med at mindes vores dejlige have. Nu er sikkert stikkelsbærbuskene grønne, og i hvert fald er der anemoner ved bækken. Kan I nu holde op med at være bange på vores vegne og bare glæde jer, til vi snart alle tre er hjemme hos jer? Åh, hvor jeg længes efter jer alle sammen. Igen mærke Hans Eriks små arme om halsen og høre ham sige, Moster Pie! Og allermest efter at falde jer om halsen. På snarlig gensyn og masser af kys og de kærligste hilsner til Esther og jer to fra jeres Pie. Hils de andre mange, mange gange. I en anden bus er sygeplejersken Clara Krav på arbejde. Hun skriver senere i sin dagbog. Det var mørkt, da vi nåede Fredericia. Vi var nu én stor familie i bilen. Mine patienter kunne alle klare sig selv, så mit arbejde var egentlig mere af sjælelig art, end det var sygeplejefagligt. Jeg gik fra den ene til den anden, og hvert sted udbrød patienterne, åh, sid her hos os lidt. Og så snakkede vi, og de fortalte og fortalte. I vejkanten nær Odense står 9-årige Grete Trane og ser busserne køre forbi. Hun har sammen med nogle veninder plukket små buketter og skrevet hilsner, som er festet på. Velkommen til Danmark. Hils alle danske i Sverige. Venlig hilsen fra Grete Trane, Kanselivej 28, stuen Odense. PS. Skriv snart. Grete får snart svar. De kommende mange måneder og år dumper der breve ind fra taknemmelige korsetfanger, der er nået hjem. Mange er fra Norge og Sverige. Nogen sender billeder med af dem selv og deres hjem. Halden 13.7.45. Hallo, Grete. Tak, lille Grete, for blomster jeg fikk når jeg kjørte gjennom Odense fra Tyskland. Hjertelig takk. Jeg skulle skrevet for lenge siden, men har ligget syk i Sverige på sykehus. Har nå kommet hjem til Norge. Jeg vil gjerne hilse på min kjære Grete, som ga meg den vakre blomsterbukett. Den første blomst på 4 år, og den lyste opp for meg da jeg var syk. Min kone ber meg hilse som eget til lille Grete. Hilsen Ulf. Narvik 2. januar 46. Kjære lille Grete. Da de hvite bussene rullet gjennom Odense, kastet danske piger blomster til oss. Jeg fikk en liten bukett og en hilsen fra deg. Tusen takk for det. Det er umulig å beskrive hva vi følte ved denne hjertelige mottagelse. Det er nesten en skam å si det, men da jeg satt med blomsten i hånden, fikk jeg tårer i øynene, og flere av kameratene hadde det likedan. Tenk at store voksne mannfolk gråter. Men det var så rart å være hjemme igjen, skjønner du? Ja, for vi følte oss hjemme. Hjertelig hilsen, Per Mikkelsen. Et andet sted på Fyn ved Spidsbjerg står Erik Hansen. Han bor sammen med sine forældre nær strækningen, hvor en skov ligger op til vejen og gør stedet til en yndet resteplads for de hvide busser. Far, han var skolelærer,
Og over for skolen, der lå så den eneste skov på strækningen mellem Milfart og Nyborg. Og der kom så folk og skulle holde pause der, for det var en skov, og der kom jo så pludselig de hvide busser med svenske chauffører, også lidt danske chauffører, og gjorde holdt der. Og der var vi drenge så ude og se på, og så havde jeg på det, eller vi havde på det tidspunkt en interesse i at samle på bilnummer og på autografer. Og der fik jeg så autografer hovedsageligt fra chaufførerne, også enkelte af passagererne, men de var i den grad udsultet, så de havde jo de her hverken fedt eller muskler på sig. De var bare nogen, der kunne stave rundt og var utrolig udpint. De var meget sløje. Og desuden så havde vi altså, som de lømler vi var, havde vi for nu af, der var udleveret chokolade til KZ-fangerne. Og det rendte vi så rundt og tækkede af dem. Det er ikke sådan noget, jeg er specielt stolt af i dag, men det gjorde vi altså. Turen hjem gennem Danmark bliver for mange en uforglemmelig oplevelse. Fangerne glæder sig til at gense familie og venner. Og krigen må da snart være slut.